Hej, jeg hedder Per Holbo. Det her er hjørnesparket, islams sande DNA. Findes der profetier om Muhammed i Bibelen? Det spørgsmål, det skal vi kigge på i dag. Men inden vi gør det, så vil jeg bare minde om, at hvis du ikke allerede har abonneret på kanalen, så må du meget gerne gøre det. Der sidder en knap hernede, hvor der står abonner. Klik på den, så har du abonneret. Det koster ikke en krone. Hvis du er rigtig smart, så klikker du lige på klokken og klikker på alle, for så får du nemlig besked, hver gang der kommer noget nyt på kanalen, så går du ikke glip af noget. De higer og søger i gamle bøger, i oplukte høje med spejdende øje, på svær og skjolde, i muldende volde, på runestene, blandt smuldnede bene. Sådan lyder første vers af Adam Oehlenschlägers digt om guldhornene. Den er fra 1803. Og i virkeligheden så beskriver det her vers egentlig meget godt muslimers mere end tusindårige forsøg på at henvise til de profetier om Mohammed i Bibelen, som Koranen hævder er der. Det er stadig ikke lykkes efter mere end 1000 år at finde frem til de her profetier, og man må egentlig undre sig over, at muslimer ikke bare giver op og erkender virkeligheden, som den nu engang er. De findes ikke. Men ikke nok med, at muslimer bliver ved med at forsøge at finde de her passager, som skulle være profetier om Muhammed. Det er ofte også de samme passager, der bliver nævnt igen og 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 igen. Selvom de åbenlyst ikke handler om Muhammed. De kan ikke handle om Muhammed. Og lad os så prøve at se på de her passager. Eller i hvert fald nogle af dem. Baggrunden for den her video, det er nogle af de kommentarer, som er kommet fra vores allesammens muslimske ven, Ahmad, her anonym, Ahmad A.H., hvad han nu vælger at kalde sig for tiden. Og lad os lige se på den kommentar, som jeg vil drage frem her. Lad os kigge på det. Først og fremmest så skriver han, har du overhovedet et job, eller er hele dit formål at sprede had til nogle, som blev forudsagt mange steder i din egen bibel? Det interessante ved den del af kommentaren, det er, at Ahmad har stillet rigtig mange spørgsmål, og når jeg ikke sådan lige kommer med et svar med det samme, så undrer han sig og siger, du har ikke svaret på mit spørgsmål, du har ikke svaret på mit spørgsmål, du har ikke svaret på mit spørgsmål. Nu beklager han sig over, at jeg bruger for meget tid på at sidde og lave videoer. Det er ikke nemt at stille Ahmad tilfreds, men det er så heldigvis heller ikke min opgave. Men det, der er pointen her, det er, at han mener, at Muhammed bliver forudsagt i Bibelen, og han kommer her længere nede med en liste. Johannes evangeliets kapitel 16 og vers 12-14, Johannes evangeliets kapitel 14 og vers 16-17, 5. Mosebog 18-18, 5. Mosebog 33-2, Jesaja 42-1-4, Haggai 2-7 og Solomons sang, tror jeg der står, 5-16. Og her skal man have lidt kendskab til Bibelen for ligesom at kunne gennemskue, hvad det egentlig er, Ahmad mener. De navne på bøgerne, som han angiver, de eksisterer simpelthen ikke i den danske oversættelse af Bibelen. Og forklaringen er formentlig den, at Ahmad har fundet det her på en hjemmeside et eller andet sted, en engelsksproget hjemmeside, og så har han forsøgt at oversætte det til dansk så godt, som han nu kunne. Men lad os lige prøve at se på den første af de her passager, som han nævner. Eller det vil sige, vi kigger faktisk ikke på den første, vi kigger på den anden, fordi den første, den har vi faktisk allerede været inde på i en tidligere video. Så det er der ingen grund til at gentage. Men lad os prøve at se på den anden af de her passager. Det er Johannes evangelisk kapitel 14 og 16-17, og der står der sådan her. Og det er altså Jesus, der taler her. Og jeg vil bede faderen, og han vil give jer en anden talsmand, som skal være hos jer til evig tid. Sandhedens ånd, som verden ikke kan tage imod, fordi den hverken ser eller kender den. I kender den, for den bliver hos jer og skal være i jer. Se, det første, man må undre sig over, er, at Ahmad overhovedet har lyst til at bruge en henvisning fra Bibelen,
hvor der står, at Gud er faderen. For ifølge Koranen, så er Allah ikke fader til nogen som helst. Men ja, lad os bare prøve at gå videre. Okay, se, det der er pointen for Ahmad og mange andre muslimer, det er, at den her talsmand, det er Muhammed. Lad os prøve at se, hvad der sker, hvis vi sætter Muhammed ind på talsmandens plads. Så siger Jesus sådan her, og jeg vil bede faderen, og han vil give jer Muhammed, som skal være hos jer til evig tid. Og så må jeg spørge, er Muhammed hos os til evig tid? Nej, nok ikke. Og dertil kommer, at det her jo altså er apostlene, som Jesus taler til. Det må jo så betyde, at hvis apostlene har haft Muhammed hos sig til evig tid, så har Muhammed eksisteret før sin fødsel. Lad os læse videre. Sandhedens ånd, som verden ikke kan tage imod, så verden kan altså ikke tage imod Muhammed. Hvorfor ikke? Fordi den verden ser eller kender Muhammed. Verden kender ikke Muhammed. Det tror jeg nok, verden gør. Ud fra et kristent perspektiv, så er talsmanden altså Helligånden, og det må man jo sige, at det passer meget godt. Verden kender ikke Helligånden. Helligånden er kun kendt af dem, der har taget imod Jesus. Men Muhammed, ja, han er jo kendt af verden. Ja, det er vist ret indlysende. Men det bliver værre endnu, for lad os lige prøve at læse det sidste stykke her. I kender den, altså I kender Muhammed, for Muhammed bliver hos jer. Det har vi snakket lidt om før. Og Muhammed skal være i jer. Så Muhammed, han skal altså være i apostlene. Ja, det er så et billede, som jeg i hvert fald ikke har lyst til at have på min nethinde. Og lad os så se på den næste passage, nemlig 5. Mosebog 18:18. Der står der sådan her. Jeg vil af deres egen midte lade en profet som dig fremstå for dem, og jeg vil lægge mine ord i hans mund. Han skal forkynde dem alt det, jeg befaler ham. Det er Moses, som Herren taler til, og han siger, jeg vil af deres egen midte, det er jo så det israelske folk, lad en profet som dig fremstå for dem, og jeg vil lægge mine ord i hans mund. Han skal forkynde dem alt det, jeg befaler ham. Her vil Ahmad og mange muslimer så altså gerne have, at den profet som Moses, det er Muhammed. I de muslimske lederes forsøg på at få den her passage til at være en profeti om Muhammed, så finder de på deres egne kriterier for, hvordan Muhammed ligner Moses. De siger, Moses var hærfører, Muhammed var hærfører. Moses blev accepteret af sine landsmænd og var dermed en statsmand. Muhammed blev accepteret af sine landsmænd og var dermed statsmand. Moses var gift, Muhammed var gift. Moses blev født på ganske almindelig vis, altså uden en jomfrufødsel. Muhammed blev født på ganske almindelig vis, og så videre, og så videre. Men i virkeligheden så er det slet ikke nødvendigt for os at arbejde på at finde nogle kriterier, der skal få den profet, som passagen taler om, til at ligne Moses. For når vi læser i Bibelen, så er den ofte selvforklarende. Så hvad vil det sige, at der skal fremstå en profet som Moses? Ja, det kan vi faktisk finde i Bibelen. Nemlig i 5. Mosebog, kapitel 34 og vers 10, hvor der klart og tydeligt står, at en profet som Moses, det er en profet, som omgås Gud ansigt til ansigt. Det er det bibelske kriterie, og det er det kriterie, vi naturligvis skal benytte os af, når vi skal afgøre, om den profet, der er tale om, det kan være Muhammed. Og det gælder jo tydeligvis ikke. For Muhammed blev jo netop givet Koranen, ifølge Koranen og den muslimske tradition, så blev han givet Koranen af Gabriel, som havde fået den af Allah. Muhammed omgås altså ikke Allah ansigt til ansigt. Men det bliver endnu mere interessant, når vi kigger på, hvad der står lige umiddelbart efter. Nemlig, at
den profet, som formaster sig til at tale noget i mit navn, som jeg ikke har befalt ham at sige, eller som taler i andre guders navn, den profet skal dø. Guds navn i Bibelen, det er Yahweh. Muhammed taler i Allahs navn. Igen, så må vi altså bare konstatere, at det her, det kan ikke være Muhammed. Det er det så den første af to videoer, hvor vi kommenterer på de henvisninger, som Ahmad er kommet med. Hvis du gerne vil høre resten, så se med i del 2, som kommer formentlig i morgen. Og nu er det så din tur. Har Ahmad fremført sin sag og sine argumenter? Er det her profetier om Muhammed, eller er det bare det rene vås? Smid en kommentar ned i kommentarfeltet, og så glæder jeg mig til at se dig i næste video, hvor vi tager de resterende af de henvisninger, som Ahmad er kommet med. Og ellers så er der bare tilbage at sige, gå jihad på like-knapperne, og velkommen til islam.